Her er en lille bass video, ja, tutorial, tror jeg vil kalde det, til Higher af Unspoken. Og vi har jo introen der starter på klaveret. Bow, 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 bow. 2, 3, 4, badum, dum. Og så kører man bare, hvor man pumper på de her toner. A, G, F og E. Og der laver man så et slide. Så det vil sige, at man tæller, altså man spiller 8 gange 8 dele på hver. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Så lige på 3 på den sidste på E, så tager man altså sin finger og kører den op på det der slide der. Spiller lige en gang mere, så det siger så det er altså sådan den siger. Og så går man direkte over i verset. Så det siger den kommer allerede der. Så man siger altså, efter du har spillet din nedgang, siger du 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og så er man altså i verset. Godt. Verset, det siger så and ever at the spotlight, og så en E der, ikke? Så der har man altså bare A, G, F og E. Og der må man også gerne lave det der slide igen, hvor man kører helt op der ved de to prikker, som ligger der, som er oktaven. Sådan som man siger. Og læg mærke til, at jeg laver et lille slide, især på A. Okay, godt. Og det der slide deroppe, det må man gerne lave faktisk hver gang man kommer ned til E. Godt. Og så kommer der den der bro. So standing at the top was never ever my goal. Og der må du gerne bare spille 4 slagene, ligesom jeg gør her. Og måden jeg gør det på, det er, at jeg spiller, samtidig med at jeg trykker ind, slipper igen med min finger her, ikke også? Prøv at kigge på min venstre finger her, den siger sådan her. Slipper igen. Sådan som man siger. Så sidste gang, så laver man oktaven igen. Og så kommer man til omkvædet. Okay, så den siger altså sådan her. So standing at the top was never ever my goal. Gonna lift you higher, higher, higher. Og der spiller man bare en tone. Lift you higher, higher, higher. God Almighty. Og her der kommer der så en lille ændring. Jeg siger you, og så går man ned på anden streng. I'm worthy. Så der spiller man altså A, H, C. Hvis du kan det. Og hvis ikke, så spiller du bare you are worthy. Op til den C der. Okay? Og så går man ned igen. Higher, higher, higher. 1, 2, og så kommer vers 3.
Down the point back your way. So standing at the top of ever my goal. Så gør man det igen. Og oktaven. Gonna lift you higher, higher, higher. Gonna lift you higher, higher, higher. God Almighty, you are worthy. Higher, higher, higher. Og så kommer halleluja-stykket. Og det siger, i første omgang er der ingen bas med. Der spiller man bare Hallelujah, he is worthy. Hallelujah. Og der, he is good. På de tre, he is good. Der må bassen gerne spille med. Og der siger man, tror jeg nok. Det vender jeg lige tilbage til. Jeg skal lige tjekke akkorderne. Nu har jeg tjekket akkorderne. Og på He is good, der spiller man altså He på A-mol, og så op til en H, is, og så ned til en F, good. Så, man siger altså, Hallelujah, he is worthy. Hallelujah, he is good. Okay? Og så kommer den igen, og der kommer den 2 gange mere, den her bro her, og begge gange spiller bassen med. Den går lidt hurtigt, fordi man spiller på hvert slag, så man spiller Hallelujah. Så A, G, D, C. Hvis det er for bøvlet, så kan man bare spille A, Halleluja, sådan så man bare går en streng ned. Det er måske det nemmeste. Så siger A, D, A, D, E, og igen A, D, E, A, D, det kunne være fedt lige at få de sidste 3 med bare. Altså der på A, H og F. Det er altså A på den øverste streng, H på streng nummer 2, andet bånd, og så F på første streng igen, hernede på i første bånd. Okay? Og der kommer så et break. På sidste gang, der siger man Hallelujah, he is worthy. Hallelujah, he is good. Break gonna lift you higher, higher, higher. Så på A-mol skifter man først der. På tredje gang man synger higher i omkvædet. Men man holder altså F, hvor man siger he is good. I'm gonna lift you higher, higher, higher. Og der må man gerne pumpe. Og nu lagde du måske også mærke til, at jeg lavede et lille slide. Og det må du også meget gerne gøre, hvis du har overskud til det. Man skal ende på A, holder dit F. He is good. I'm gonna lift you higher, higher. Og så på 4-slaget. Higher, som man siger. Gonna lift you higher, higher, higher. Tager lige en gang til. Gonna lift you higher, higher, higher. Og så er det altså på et slag, man kommer ind på A og pumper. Så lige aller sidste gang. He is good. I'm gonna lift you higher, higher, higher. Gonna lift you higher, higher, higher. Og der må man gerne pumpe. God Almighty, you are worthy. Higher, higher, higher. Okay. Og måske skal man tage omkvædet 2 gange til sidst. Det er lidt i tvivl om, hvad vi ender med at gøre. Men det er i hvert fald sådan i sin grundform.
Hvis ikke du overgår de der slides, så drop dem. De er mega fede, så hvis du har overskud til dem på nogen måde, så tag dem. En lille detalje er også, at hvis du vil, så kan du i versene, der spiller du det der. Der kan du, hvis du har lyst til det, gå op og tage den, altså F'et, den sidste tone der, den kan du tage helt herop på den anden side af de 2 prikker der, hvis det er. Fordi så kan du lave et slide heroppefra, og så ned, og så derop igen. Der slår man altså strengen an, godt kraftigt, og så tager du bare fingeren og kører den helt hernede fra, faktisk ude fra den anden side af broen, som er den, der sidder der. Og så trækker du bare op af strengen, sådan derop. Okay? Spring over med det, som du ikke overgår. Så tager vi den derfra. God øvelyst.